det var meget blidt og nænsomt og, og roligt. Vådt og kajtet. Jeg tænkte, åh, ja, man kunne mærke, at man blev sådan lidt rød i kinderne. Og... Når man så får en anden persons tunge ind i sin mund, det bryder mig da egentlig ikke særlig meget om. Vi kommer til at kysse mange gange i løbet af livet, men et kys står klarest i de flestes hukommelse. Det første. Jeg tror, jeg har været 14, måske 15 år gammel, hvor mange af mine andre veninder havde jo ligesom prøvet det her med at kysse fyre, og tænkte, det vil jeg også gerne prøve. Så til en fest, jeg tror endda, det var halvbal, for ikke at være helt, der kommer den her fyr om bagfra og danser, og så vender jeg mig om, og så kysser vi. Der var en pige, der hed Maj, og hun var egentlig bare min veninde, og det var ikke en, jeg sådan snakkede rigtig meget sådan tit med. Men vi legede lidt sammen en gang imellem. Og så var vi nede i, ved nogle træer, sådan lidt bagved ved en legeplads, hvor der var sådan en, jeg kan huske, der var sådan en, en gynge ud af sådan et traktor, nej, sådan et, et hjul eller et dæk. Og, og så tror jeg egentlig bare, det var sådan, jeg husker det ikke så tydeligt, men det var vist bare noget med, at vi sad dernede og smilede lidt til hinanden. Og så var det bare sådan noget, bum, hov, så kom jeg lige til at kysse dig. Det var til en eller anden form for klassefest, der blev holdt privat. Jeg kan faktisk stadigvæk huske, at det nummer, det var simpelthen det hotteste og hotteste dengang. Det hed nemlig Je t'aime. Ja. Og når man var ude og danse til det nummer, men man godt kunne lide, så var det simpelthen, så lå hele verden åben. Han tog om mig, og så tænkte jeg, han kyssede mig sådan, altså han holdt fast i mig, ikke også? Jeg kan huske det lige så tydeligt stadigvæk. Og så det må have været sådan, han tænkte, han, hun får et ordentligt kys her. Og det gjorde jeg jo så også. Jo. Og det er også sådan, jeg føler, jeg fik. Man kan få sit første kys mange forskellige steder. I skolen, skoven, biografen og ved busstoppestedet er bare nogle eksempler. En undersøgelse, vi har foretaget, viser, at 9 ud af 10 husker deres første kys. Jeg tror, jeg kan huske det, fordi at jeg havde virkelig sådan, at det var noget, jeg skulle prøve, og det skulle gerne prøves nu. Jeg har kun haft ham som kæreste, og så har jeg haft min eksmand og så min nuværende mand. På det tidspunkt, der skrev jeg dagbog. Jeg har godt nok hævet siderne ud lige omkring det der, og hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg kan bare huske, at jeg skrev i min dagbog, at jeg havde kysset med Niels Elektriker. Pigen for mig betyder ikke så meget i dag, eller det betyder så ikke. Det er mere kø, det er mere fornemmelsen, at man har gjort den en gang. Så jeg tror, det er derfor, jeg tænker tilbage på det, og kan sådan beskrive det stadigvæk. Teresa, Kirsten, Mette og Torben har altså hver deres begrundelse for at huske deres første kys. Men hvad er psykologiens svar? Det, man ved omkring hukommelse generelt, ikke, det er, at begivenheder i vores liv, som er sådan meget stærke følelsesmæssige og som er vigtige, dem husker vi bare bedre over længere tid. Så det har formentlig noget at gøre med det her med, at det første kys er en følelsesmæssig intens oplevelse for mange, og det er også noget, som er vigtigt. Det første kys hører for mange teenageårene til. De fleste af de adspurgte i vores undersøgelse svarer, at de fik deres første kys som 13, 14 eller 15-årige. Frida, Breja, Signe og Emilie går i samme klasse på Morten Bøgeop skolen i Skanderborg, men det betyder ikke, at de har den helt samme oplevelse af det første kys. Det var fint. Altså, det var ikke sådan fantastisk. Men altså, det var heller ikke en katastrofe, tror jeg. Nej, det var det. Det var meget sjovt at prøve. Bare mere, at man gerne vil have, at det er sådan en person, man kan lide, for eksempel, synes jeg. At, ja. Jamen, ja. Jo, altså man har vel lidt høje forventninger, fordi det nu er første gang, at man skal. Jeg har jo aldrig prøvet det før. Kan man sige, man kan jo ikke vide, hvordan det er, og hvad der skal ske og sådan noget. Så jeg tænkte sådan, wow, skete det der lige-agtigt? Og så var jeg bare sådan, okay. Altså, jeg tror, man tænker ret meget over det, altså. Jo. Tænker vi lidt meget over tingene og sådan. Tænker på det og sådan noget. På en måde, så tænker piger måske lidt mere over, end drengene gør. Jeg tror bare, drengene synes, det er lidt sejt. Ja. I stedet for pigerne, de er lidt mere glade for det. Ja. Ja. Men alligevel, så kan det også være, at det er præcis det samme. Ja. For drengene. Det kommer også ind på, hvem man er. Ja. Ja, det kommer ind på, altså. Det kan godt være, at jeg tænker det mere over, end du gør, eller omvendt. Ja.
Selvom det er forskelligt fra person til person, så er pigerne enige om, at det første kys har en betydning. Jamen, jeg tror, det kan jo have mange forskellige betydninger, alt efter hvordan det går, så at sige, ikke også? Og det tror jeg, det kender vi alle sammen sådan fra hverdagsoplevelser, ikke også? Og det kan jo både være en skuffelse, men det kan også være bedre end forventet, ikke også? Det var et fulde kys. Han var meget, meget fuld. Og det var jeg egentlig ikke. Så jeg tror lidt, det var den der lidt skuffede følelse måske lige med den første gang. Og tænkte, men samtidig tænkte jeg også, nå, nu har jeg prøvet det. Man blev lidt større. Som dreng, det var lidt sejt, når man kysser en pige. Jeg tænkte, så får jeg nok lov til at beholde ham. Og så tænkte jeg, jo, det gør jeg. Det var derfor, jeg gjorde det. Jeg havde ikke kysset nogen før ham, så jeg tænkte, at det var det. Var der noget, jeg lige skulle finde ud af, hvordan man gjorde? Så tror jeg også, at det for alle har den her betydning af ligesom at være startskud på den her del af vores liv, som handler om kærester, så at sige. Ikke? Og se sig selv som en potentiel romantisk partner, og som en kæreste simpelthen også.